mest mærkelige bang over kunsten. Smadrer lortet, bang over lortet, bang, smadrer lortet, bang, smadrer lortet, bang, bang, godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, du er landet på den danske Brumpas kanal. Velkommen til. Yes, jeg kan sige akkurat det samme som i går. Efter en gang søvn, så har jeg det faktisk smadret godt. Så det er jeg bare meget begejstret for. Det kan være, at jeg er på vej igennem, eller forbi, eller over min sygdom. Men så igen, så kan jeg også forvente måske det samme som i går aftes. Ej, jeg var træt, mand. Jeg var i seng klokken lidt over 6. Jeg tror, det var... Ah, okay. Lidt i 7 måske, hvad nok kan jeg sige. 20 minutter i 7 måske, sådan et eller andet stil. Der gik jeg i seng, og har sovet det meste af natten. Godt nok vendt og drejet mig lidt og sådan noget, men har sovet. Og jeg kan godt mærke, at jeg stadigvæk er træt. Jeg kan godt mærke, at jeg stadigvæk er sygdomspåvirket. Så nej, det er ikke super fedt. Det er det ikke. Jeg vil køre min datter til Hobro. Jeg har fået noget at spise. Jeg mangler børste tænder, og så skal vi sådan lidt ud af døren. Den er 5.49. Der er en masse ører der for Dale Maria, din brumsmand. Det ved du godt, vi har en fast aftale om, vi ikke gør. Vi ses nede i Hobro. My kiddo boy herovre is very smart. It was thinking like a man, but it is still a girl. Jeg kan sgu godt gå for at være taxa, når det kan jeg så godt. Jeg er bare så god til at være taxa, så fut. Prøv at se mig. Taxa, taxa, taxa. Jeg taxa den hele dagen lang. Ja, det er fordi jeg er en buschauffør. Men lige i det her tilfælde, der må man godt kalde mig taxa, fordi jeg holder på en taxaplads. Se igen, ret sine bukser og alt muligt andet. Når man ikke siger det til hende, så ligesom, så går det bare langsomt. Ha' en god dag, stå med. Smadrer den lidt. Lige hårdt, så det bliver syg. Godt, vi ses, stå med. Kan du have en rigtig, rigtig god, dejlig dag. Og så lad være med at få tæsket de store børn over i skolen, ikke også? Det var godt. Hej på dig. Ah, hun er ved noget god tid i dag. Jeg ved ikke lige, hvad delen er sket. Men vi er i så god tid, at klokken den er kun 12 minutter over eller sådan en eller anden. I det, jeg kører fra, ikke? Det er sådan nej, 11 minutter over i det, jeg kører fra. Normalt så plejer den jo at være 15. Det er 4 minutter. Det betyder meget, hvis du skal bare sidde og vente, og du ikke har noget, du skal lave i den tid. Så betyder det meget, at det gør det altså. Vi skal lige have den der på, Brian, så vi ikke larmer så meget, fordi vi er gode til at larme. Men det er hun ret i, det hun sagde med, at du skal altid ud, eller du bliver altid så sur over, jeg kalder dig taxa. Jamen det er fordi, jeg har ikke en taxa, jeg er en bus. Men i det her tilfælde, der er min privat bus, automobus, og jeg holder på en taxaplads. Så der synes jeg lige pludselig, det er okay. Det er okay at kalde mig en taxa, ikke? I det her tilfælde. Fordi havde det været i arbejdssituation, så har jeg jo, buschauffør. Så er jeg ikke taxichauffør eller noget som helst andet, så ejer buschauffør. Jeg har taget et buskørekort og kan køre stor bus, lille bus, mellembus, den sprinter bus, som jeg kører rundt i. Altså, det kan godt være, den ligner en taxa, men det er det bare ikke. Og hvis du tager og så sætter mig over i en taxavogn, så må jeg ikke køre den. Jeg har ikke kort til at køre den. En taxamand eller en pige eller en kvinde må du heller ikke sætte over i mit køretøj og så bede en om at køre den. Det, jeg ved godt, vi kan. Det er ikke det, der er problemet. Problemet er bare det, at stopper loven os. De der mennesker i uniform med rygmærke på, hvis de stopper os, jamen, så får vi en ordentlig bøde, der sparker MOS. Og virksomheden, vi arbejder for, får dobbelt, fordi tingene ikke er i orden. Så derfor, det er ikke, vi er ikke taxaer, vi er ikke busser, vi er det, vi er. Og ellers så kan man altid sige, så er din chauffør her, eller så er dit køretøj her, eller det er nu, du skal afsted. Lad være med at bruge taxa om noget, du ikke ved, hvad er taxa og noget. Heller ligesom, hvis jeg gik ind til en pædagog og sagde, hvor er pædagog? Jamen, jeg er skolelærer. Ja, det er lige meget pædagog. Nu skal du høre, pædagog. Jamen, jeg er skolelærer. Ja, det kan godt være. Men nu skal du høre her. Den lille lorte unge, du til at rende rundt derude på marken, ikke også? Jeg skyer ham lige om lidt, eller så kører mig over med bussen, hvis den ikke opfører sig ordentligt. Det er de valgmuligheder, du har. Pædagog. Eller skolelærer. Eller hvem nu blev enig med sig, selvom personen var. Det modsatte af, hvad den egentlig var. De har også taget en helt anden uddannelse for at kan være der, hvor de er. Altså, jeg synes ikke, det er i orden, man bare tisser på folks uddannelse og bare ligeglad med, hvad de har gået igennem. Altså. Oh my god, jeg har gået meget igennem. Jeg har gået så meget, gået igennem her, bare helt vildt. Ses over i Busselusse. TV2 kom ikke på i dag. Så vil jeg godt sige det jo. Så er det ingen problem at sige det jo. Vi ses over i Busselusse! Yeah, Busselusse! For fyr, der har det rigtig, rigtig godt, så er det også en god idé at rette rundt med en hals, der jo bare står åbent, ikke? Mega smart. Genialt. Genialt! Genialt! Klokken den er 27 minutter over 6, så jeg er i rigtig god tid i dag. Imponerende god tid i dag. Jeg lader mærke til, at vi havde... Åh, ja. Det kan jeg lige, mens I er der. Fedt nok, Brian.
Det er bare typisk dig at gøre sådan noget, Brian. Det er bare typisk dig at gøre. Se, så tror jeg ikke, der er så meget hovedrum heroppe, nemlig. Og det kan jeg selvfølgelig ikke se. Selvfølgelig kan jeg det. Jeg kan prøve at se, om jeg kan se det. Hvis vi lige gør noget med noget kamera. Nej, det er jo ikke der. Gå væk, gå væk. Fat, hvad jeg siger, mand. Den der. Altså en selfie. Nej, hvorfor er den ikke så praktisk? Så gør vi dut sådan her, og så kigger vi lige. Ej, jeg mangler lige lidt af hovedet der. Men det var fordi, jeg lagde mærke til i går, så var jeg godt finde på at sidde sådan og køre hovedet lidt frem og tilbage. Det ved jeg ikke. Er det godt eller skidt? Ah, det kan godt være, det er for meget. Det bliver sådan der, det bliver sådan der. Og så går jeg ind og så kigger lidt på vinklen, og så lige ud fra min telefon, der ser det egentlig okay ud. I mangler bare lige lidt af mit hår, som jeg ikke har alligevel, så kan det jo så er det jo vel lige meget. Det er onsdag i dag. Mig og min datter, vi skal op til ham der, som vi var oppe ved sidste uge. Og så skulle der gerne gå 14 dage til næste gang, vi skal have et møde med ham. Men det er simpelthen for, at vi lige kommer ind i vanen, eller ind i rutinen, eller et eller andet. Fordi min datter, hun har nemlig noget, der hedder skyggebørn. Det har hun nemlig også om onsdagen. Men det er hver anden onsdag, så vi skal lige have det til at falde i hak med, at hun ikke... De onsdage, hvor hun skal til skyggebørn, skal vi ikke derop, fordi så tager hun ikke til skyggebørn. Så vi skal lige bytte om på det, sådan, så skal hun godt nok noget hver onsdag, men what the babe? Heller det, at hun kommer til skyggebørn, hun overhovedet ikke kommer til noget. Vi er dem, der har kørt, og dem, der har rullet, og dem, der har gjort det, de skal, og sådan, og vi har ikke trykket... den er lige blevet 30, så kan vi godt lige trykke... Der var forresten noget med, jeg skulle have noteret. Det er simpelthen, vi overhovedet kan, for det her er ikke en kold kuglepind. Ejne køkkelkuglepinde, kugelskrevet. Det kan vi gøre. Det var i går den 23. Gud ja for Simon, folkens. Velkommen til vlog 60. Det dobbelte af mit mål. Oh my god, man. Vi er godt nok kommet langt siden vi startede. Det er jo helt fantastisk. Nej, jeg har ikke sagt, at jeg er blevet rask endnu. Det vil være fjollet at sige. Jeg tror, jeg heller lige, jeg bliver lidt forløbig. Jeg har sådan lidt mange ting her i livet, skal arbejdes væk. Og ellers så bliver det noget puls. Det gør jeg. Jeg har altid lært, at det skal bare arbejdes væk. Så jeg har altid taget på arbejde. Jeg tror, jeg taget på arbejde med 42 i feber på et tidspunkt. 42,1 eller sådan noget. 42,2 eller sådan noget. Jeg var ikke en hytten, flytten, bytten værd. Jeg lavede ikke noget ekstra, end det jeg skulle. Der arbejdede på sådan nogen, der pakkede... blade og avis og du ved nok, når du får sådan en magasin, der har et folie omkring sig, og der er et eller andet ekstra i det blad, eller for at du ikke kan stå og bladre i det blad, så pakker man det ind i folie, så man ligesom kan holde på hemmelighederne, der er i det blad. Så du er nødt til at købe det blad. Så er der også blade, hvor der simpelthen kommer... Så er der simpelthen blade, hvor der også kommer de her... der kommer snoller med i, eller slik med i, eller sådan noget. Så nogle pakker vi nemlig også. Vi pakkede også noget for nogle kvindeblade, hvor der kom bind med i, bindprøver og sådan noget. Vi pakkede konvolutter og kuverter. Vi pakkede sågar også den der hedder ældresagen. Den pakkede vi også, adresserede den og sådan noget. Altså... De lavede lidt forskelligt deroppe, men alt havde noget med blade og adresser at gøre og alt sådan noget. Hvor var jeg frem til med det? Jo, det var der. Jeg havde 42,2 i feber. Jeg puttede bare på maskinen, så for at den kørte, og det var det. Jeg gjorde ikke noget som helst andet. Jeg fejede ikke gulv. Jeg gjorde ikke... Det forventede de ellers også, altså, at vi tog anden forfaldende arbejde. Men det gjorde jeg ikke. Ikke den dag. Så sagde han Rico, som han faktisk hed. Kom ud og sagde, Brian, altså, du er ikke mange potter pis værd, for at være helt ærlig. Nej, det ved jeg godt, og jeg er også ked af det. Det er ikke personligt, men jeg har det bare af helvede til i dag. Jeg har det af helvede til. Jamen, skulle du så ikke tage hjem i stedet for? Det har jeg ikke råd til, sagde jeg så. Jeg er ene mand om at forsørge mig selv. Jeg har aldrig nogensinde forstået det med at være syg. Der er noget med, jeg mener det helt seriøst, jeg har aldrig forstået det at være syg. Hvis jeg ligger derhjemme og er syg, så føler jeg, at jeg pjekker. Fordi, som I kan se, jeg er jo stand nok til at tage vare på et arbejde, ikke? Men jeg ved, hvordan mit hoved har det, jeg ved, hvordan jeg har det i aften. Så på den måde, så føler jeg, at jeg pjekker, når jeg kan tage vare på et arbejde. Og der er noget med, at du kan tage fri, du har nogle syge dage i løbet af et år og sådan noget. Jeg har aldrig nogensinde brugt dem, jeg har aldrig nogensinde sat mig ind i dem, fordi det gider jeg ikke at bruge min tid på. Fordi jeg skal alligevel bare på arbejde og tjene mit pay. Så må man have lov at være lidt syg, sådan er det. Det blæser som en pelikan i dag, så er det sagt. Vindstød til stormstyrke, cooling-agtigt et eller andet, og der er vandpyt over det hele. Yes. Jeg kører ud hen til mit første skolebarn. Og så er dagen ligesom gået i gang. Yes. Vi kender godt det her nummer alle sammen, ikke også? Men har I hørt den her version før? Jeg spørger bare, fordi jeg er nysgerrig. Fordi jeg synes, jeg har hørt den der, hvor hun siger on me. You should be on me, ikke også? Men det her, hun siger det her i stedet for. And in the back of your mind, I know you should be fucking with me.
Kender I også den version? Eller er det bare mig? Jeg spørger bare, fordi jeg er nysgerrig. Og så tror jeg, at jeg har fundet en ny position til jer. Den er ikke meget anderledes end de tidligere. Men jeg tror, det gør en forskel. Men det er fordi, at jeg har lige twistet jer en smule ud af, og så har jeg drejet noget rundt, og så har jeg fundet et rigtigt sted, hvor jeg så lige kunne få den lidt længere over af. Fordi det er smart, ikke? Jeg tænker, jeg håber, jeg krydser fingre for, at det er smart. Og ellers er det noget G. Det kan godt være, det er bare noget G. Og så har jeg måske den her linje i øjet der, det ved jeg ikke. Sådan der. Så kan jeg ikke se, hvad den laver, om den optaler, hvad filene foregår. Det er også spændende, når man ikke ved det. Tænker man, nu dør vi lige om lidt. Så derfor så tager vi lige den igen. For vi kører ikke lige nu. Jeg skal over tank. Lige derovre. Jeg har lige brugt tid på at installere, eller at sætte den anderledes. Ja, det har jeg lige brugt tid på. Så det var fint nok. Som du ser, så er det lidt anderledes. Og før der sad den og prikket op i den der solfælder der. Det er jo ikke super smart, når jeg skal jo gerne kunne gøre sådan her, ikke? Det skal jeg gerne kunne, uden at blive forstyrret. Jeg kører over tanker, og så ses vi højst sandsynligt ved 12-tiden, når børn de skal hentes. Jeg ved ikke, om der kommer noget i mellemtiden, men jeg ved også bare, at for mine 12 børn, så skal jeg også have min datter hentet op ved togbanen igen, og så skal vi over til det der møde. Altså, jeg kan godt mærke, at symptomer og ting og sager, de er der. Jeg kan godt mærke det. Det er slet ikke det. Men lige nu, der føler jeg mig ikke syg som sådan. Jeg føler mig bare snottet og tung i hovedet, og det er det. Men hvis det går, ligesom det er gået de andre dage, så senere hen på dagen, så begynder min krop at fryse, og jeg får øm skin, og det er noget mærkeligt noget. Sådan helt seriøst, det er noget mærkeligt noget. Jeg håber ikke, der er nogen af andre, der render rundt og syge og snotte. Jeg plejer 7-9-13, og alt det der under bordet, ikke? Jeg plejer ikke at være syg. Plejer han åbenbart dø den omgang. Han vidste ikke, at jeg ikke plejer at blive syg. Så tænkte han, du kan lige få noget sygdom, jeg har noget i overskud. Nej tak, helt tak. Jamen det får du alligevel. Det har jeg ikke brug for. Så noget jeg hader, så er det at være syg. Fordi man er ikke sig selv. Man er ikke sig selv. Man er ikke 180% på toppen og alt sådan noget. Jeg går over og tanker. Nej, lastbil. Det er Carl Jensen. Oh bro. Ja. AS oven i købet, han er aktieselskab. Meget godt. Don't worry, be happy. Don't worry. Sådan, jeg er ude at køre, klokken 12 børn skal hentes, men der er en, der har meldt fri, og en anden er flyttet til klokken 3. Så jeg har kun én, jeg henter i dag. Og det er sådan set det. Og igen i dag, tidligt i dag faktisk, dengang jeg sad og redigerede derhjemme, der var jeg ved at falde i søvn igen. Så jeg tænker, jeg er rimelig kvæstet lige i øjeblikket. Rimelig smadret, rimelig ødelagt, rimelig alt muligt. For det plejer jeg egentlig ikke at gøre. Når jeg sætter mig ned på computeren, så kan jeg snille om at vågne. Men det kunne jeg bare heller ikke i dag. Så lader jeg mig over på sofaen, efter jeg var færdig. Og jeg tænkte, nu falder jeg sgu i søvn til den her film her. Ikke gjorde jeg så heller ikke. Hvor er man så? Man er i hvert fald bare ikke faldet i søvn. Så er jeg træt lige nu? Nej, det føler jeg ikke lige nu. Lige nu føler jeg ikke, jeg er træt. Men hvis jeg kommer ud på det monotone kørsel, så tror jeg da, jeg bliver træt. Tænker det i hvert fald. Jeg ved det ikke. Men nu kører jeg lige op til storskolen deroppe og henter klokken 12 barn. Og så kører jeg den hjem, og så finder jeg ud af, hvad der er derefter. For det ved jeg pt. Ikke lige, hvad der er. Om der er noget lige pt. Det ved jeg ikke, om der er. Jeg prøver lige at sætte højtaleren derover for at se, om det gjorde en forskel. Der behøves ikke spille nær så højt, synes jeg. For at det ligesom øret siger, ja, det er fint. Jeg ved så ikke. Hvis man hænger om på den anden side, så vil det selvfølgelig hænge og dingle og flagre og sådan noget. Jamen, jeg ved ikke, om det er en god idé overhovedet, det jeg har gang i. Jeg har min datter også lige ringet og spurgt, skal jeg med tog nu her, eller skal jeg med bussen nu her, skal jeg køre nu her? Ved jeg ikke, det kommer an på, hvornår passer det med, at du er 13-26, som du var sidste gang derop. For det er det, jeg har brug for. Jeg ved ikke, hvornår du tog afsted, og hvornår du skulle tage afsted, og så videre. Så det er lidt en pølse. Men det er sådan der. Og så overvejer jeg lidt at kalde den her U-bussen. Hvorfor det? Undervandsbussen. Med alle de vandpytter, vi har lige i øjeblikket. Den sejler lige igennem dem alle sammen. Altså sådan en blip. Blip. Jeg sidder bare og tænker, det vand, det vælter op på ruderne, så det, der bliver sådan lidt undervandagtig oplevelse med det. Det gør der. Det gør der. Jeg er på vej over til Skørping, tror jeg det var, eller også er det Støvring. Det ved jeg faktisk ikke. Skørping, tror jeg det er. Fordi jeg har fået en lille tur, lige som de synes, der passer ind lige før, eller også er det Støvring, det ved jeg ikke. Fordi nu vil han have mig ud på E45, og jeg gider ikke den E45, mand. Nu skal jeg lige finde ud af, hvor den vil have mig hen af. Jeg troede, at den ville have mig til Støvring. Nej, den ville have mig til Støvring, ikke til Skørping. Okay, nederen. Men der mener lige, at jeg kan nå at fikse en tur derovre. Det må jeg gøre. Det er så lige det, jeg gør inden turen med min datter. Det skulle nok passe med, at Gud, ved om Ybefyrsten, han har glemt at lægge noget ind. Jeg skrev til ham i søndags. Nu bliver jeg bekymret.
Det er ikke godt, når han, hvis han glemmer det. Fordi jeg skrev til ham i søndag, så han har sagt til mig, at jeg skal huske at skrive, hvordan det ledes. Det har jeg så gjort. Og så har jeg så skrevet, hvad anden onsdag fremadrettet. Bil. Den er bil. Bekræft. Bekræft, du ikke er en robot. Det er det, den beder mig om. Og jeg ved jo selvfølgelig ikke, hvor de her de skal hen af. Hvis de skal til Aalborg eller et eller andet fjollet, så er det ikke lige mig, de skal køre med. Tror jeg ikke. Så skal jeg ringe type fyrsten og sige, jeg har en aftale klokken der, det. Du ved, det er, du går klar over, ikke også? 13:44, så jeg skal hente min datter. Det kan jeg jo så, ikke? På brug røntgen. Der er noget, type fyrsten han har glemt. Jeg ringer lige til ham og får det ordnet. Han var ikke begejstret for mit opkald. Det var han ikke. Det var han ikke begejstret for. Jeg tror bare fremover, jeg ringer lige til ham den onsdag, hvor jeg ved, at jeg skal noget. Så ringer jeg til ham om morgenen, fordi så ved jeg, at jeg har min ryg fri. Så sker jeg sådan noget der som det der ikke. Nu sidder han jo og skal lave en nødsløsning eller en situation, han ikke, der ikke er fed at være i for nogen overhovedet. Fordi så er han jo bagefter på skemaet, og så skal han lave sådan noget fiddelihut for lortet til at gå op, undskyld i sprog. Det er jo ikke super fedt, når man skal lave sådan nogen, hvis man ligesom kan undgå det. Han smågriner også lidt af mig, når jeg ringer ind til ham, så siger, husk lige, at i dag tager sådan og sådan, de gange, hvor jeg har skulle gøre noget. Så ligesom om, det har han styr på. Så sådan en dag, som han ikke har styr på det, så vil man lidt ønske, man havde gjort det. Så vil jeg ikke sidde i den situation her, hvor jeg ligesom får dårlig skyldfølelse over, at jeg et eller andet sted skal noget. Jeg har ikke skudt noget hele formiddag. God damn it. Men i det mindste så ringer jeg, før min egen tur et eller andet sted skulle være færdig, så han har tid at give af, til at kan nå at finde ud af det i. Men nu kører jeg lige over på værkstedet og får fyldt adblå på og får fyldt sprinkler på. Så det gør jeg lige. Så jeg styrer på det også. Adblå er nede på 4 streger. Ja, det vil sige, at der er 4 streger tilbage på adblå. Som om jeg tænker, det ved I alt om, hvad, når jeg siger sådan, så ved I, hvad jeg tænker. Det har jeg registreret før, hvor jeg også har sagt et eller andet. Og så har jeg bare skiftet spor, fordi jeg tænker, I ved godt, hvad jeg husker og tænker. Ja, det tror jeg så nok ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg har desværre fået fyldt sprinklervæske på og fået adblå på. Og grunden til det er, at der var en kollega heroppe. På det tidspunkt, jeg ruller herop, der står en anden kollega og skal også til. Og den havde nok ikke lyst til lige at være med på video. Så jeg lukker. Og så dengang jeg skulle til at have sprinklervæske på, konstaterer jeg lidt, det er et tohåndsarbejde. Sådan som det blæser lige i øjeblikket, kan jeg ikke sætte mit kamera nogen steder overhovedet, uden at lortet det falder ned derfra, hvor jeg sætter det. Vinden var ved at rykke døren frem og 3 gange i dag. Og med den hastighed, som den rykker lige i øjeblikket, så tænker jeg sådan lidt, at det er sådan en, der godt kan finde på at gå all over. Altså, hele vejen ud. Simpelthen springe den holdfjeder, der holder døren, eller sådan, hvad fil man nu kalder det. Så nej, jeg synes ikke, det var ikke en succes. Så jeg har valgt at ikke gøre det. Jeg beklager mange gange. Men vi er inde i bussen. Vi er på vej op for at hente min datter. Stille og roligt. Stille og roligt. Og så hakker jeg lige hovedet op i den der på vejen ind. Jeg ved ikke, om vi kan se noget. Så kan jeg i hvert fald selv se, om der er sket noget. Fordi lige nu kan jeg ikke se, om der er sket noget. Men så har det på video. Og jeg går til skade, så for mig. Tror jeg muligvis igen. Jeg har fornyet vinklen en smule. Så det vil sige, at vi måske får noget mere med af det herover. Når min datter nu skal til at sidde der, så vil det være rart, når jeg bakker kameraet op, og så sidder hun og tænker, jeg er ikke med i vinklen, det plejer hun nemlig altid at gøre. Det tænker hun. Alt, jo der er gået, hun kan se. Der bløder på min finger. Så sidder hun bare og tænker, du kan ikke se mig på den der, og den her den anden dag. Spørger hende, hvor det går, hvor det foregår, det ved jeg ikke. Hun sidder inde på sofaen og lige kom hjem, og jeg sidder ved at redigere. Og så er jeg ved at se videoen igennem igen for fejl, inden jeg skal producere den og lægge den over på den anden, og så op på computeren. Og op på fiskermandet, yes. Og da jeg gør det, spørger lige min datter, hvad? Fordi jeg får øje på noget, hun står og giver mig lange mand, mens jeg er ved at køre bilen rundt, og jeg når lige at registrere, hun står sådan, hun står selvfølgelig ikke sådan, men lange mand, den stritter helt vildt. Jeg siger, hvad? Står du bare og giver mig lange mand der, eller hvad sker der? Nej, jo, hvad? Kan du se det? Tid, hvor hun tror, hun er ude for kameravinkel, og så står hun og laver mærkelige ting og sager. Hun er slet ikke klar over, hvor hvidvinkel det her billede her, det er det helt vanvittigt. Kan du se det? Hvorfor kan du se det? Nå, det kan jeg, fordi jeg er sej. Jeg var lige over på værkstedet igen, fordi jeg sad og kom i tanke om, gud, jeg mangler H7-pærer. Så de ryger lige herover i skatkammeret. Sådan der, så har jeg til næste gang, fordi mine de springer. De springer altså rimelig meget inden for samme tid. Det er sidste gang, der tror jeg, det var 7 eller 8 dage imellem, der var. Fra den ene sprang til den anden sprang. Og i den her gang, der sprang den ene dag, den anden sprang den anden dag. Altså, så er det altså rimelig rart at have dem begge to, og bare gå ud og skifte. Især når der er mørkt, og solen ikke skinner, og alt sådan noget der. Så er det altså rart nok at have muligheden for at få lys på sit køretøj igen. Jeg var lige over og nakke. Og putte i fars skatkammer. Det var altså noget med Jakob Havgaard og Finn Nørbygård. Nej, Jakob Havgaard og Finn
Jo, Nørbygård. Finn Nørbygård. Hedder han ikke det? Jo, det tror jeg. Finn og Jakob. Og der er noget med, at de sidder inde i en eller anden, fængsel. Vesterfængsel. De sidder og synger en sang, og så er der en af dem, der smuler et eller andet ind. Nå, men har du? Og så sidder han bare og spørger om alt muligt. Lige pludselig, når man går fra en celle med blanke væg til en celle, hvor der er plakater og computer og tv og alverdens ting og sager, så er bare roligt. Jeg tjekker lige skatkammer. Jamen altså, efter jeg smule den majtasker ind over i Holland, og jeg kan love dig for, lige siden der har der bare været plads til mange ting. Faktisk lige skatkammer. Og det er simpelthen, ja. Nå. Ja. Men jeg henter mit ære. Ja, jeg havde mere travlt med at skille barnet ud, end at optage en lille video om, at hun stod inde i bussen. Der holdt det her store, fede, hvide skrummel op på pladsen deroppe. Og det eneste, hun ikke ser, det er det her store, fede... Jamen, jeg havde ikke kigget over mod parkeringspladsen, vel? Nej, fordi det ville da være underligt at parkere derovre ved parkeringspladsen. Jamen, sidste gang kom du ligesom kørende. Ja, det var fordi jeg var bagefter, ikke også? I dag, det var delen hjemme foran. Jeg holdt over i... Har jeg holdt over i 24 minutter? Åbenbart, jeg holdt over i 24 minutter. Hvis du skal lige prøve at starte med at tale nummer 1, så kan det være en god. Og gør hvad? Du sagde... Vent, er det ikke deres skole? Det er den skole her. Det er Skørpingskolen. Det er den, jeg henter børn på. Bur. Underlig børn. Den burde faktisk gå derovre, fordi den er så underlig. Hospital? Hvor står det? Fordi du er underlig. Den er rigtig. Den er bare fed. Så er vi fremme. Vi tager lige og putter jer i lommen, og så går vi ind og snakker med Herman derinde, og så får vi lige fundet ud af, hvad han egentlig vil, og banke noget fornuft ind i barnet derovre med... Fordi det er et hospital, vi er på. Og i gamle dage, der var der groteske måder at banke fornuft ind i folk på. For eksempel, hvis du havde en eller anden... Hvad hedder det? En sygdom, hvor du ikke kunne sidde stille. For eksempel Tourette? Nej, jo, hedder det ikke det? Det er sådan noget, hvor du får sådan nogle tics. Ja, tics for eksempel. Ja, lige præcis. Ja, det er også Tourette. Den måde de fjernede, ja, det tror jeg. Måden de fjernede tics og Tourette på i gamle dage, det var simpelthen bare at lige knalde lidt søm ind i ansigtet på dem. To steder oven i købet. Han vinkede. Ja, jeg så det godt, men jeg er jo ved at bakke lige nu. Og jeg har ikke noget bakkamera, så jeg ønsker ikke lige at ødelægge deres hegn, vel? Nej, vi kan lige gå ned og se, hvor slemt det er. Jeg tager altså bare din... Nå, gør du lige det, hva'? Din bare lammebarn. Prøv at se, det er det der med, når du sidder og kigger i spejlet, og så føler du faktisk, du er ved at bakke ind i det. Nå, der er en... Der er en 90 centimeter. Nå. Så har vi lige været over at få en snud for en sladder. Jeg ved ikke, når landet vi landet 13.30, og den er 14.46 nu. Jeg ved ikke, hvor lang tid det er meningen, det skal være sådan en møde der, men sidste gang, der havde han noget, han skulle, så der var han jo hurtigt om at smutte. Og den her gang, der var vi gode til at snakke, tror jeg. Vi der jo masser af... Ja, det gjorde vi. Vi skulle have nogle store boksebuder. Nogle handsker, sådan nogle mega boksehandsker, eller mega sumobryderdragter. Nej, okay, det er ikke sjovt. Klokken er blevet godt og vel hente skolebørn tid, så jeg skal nok et eller andet sted lige kigge på mit promløb. Se om der er sket noget der, eller om der er nogen, der har gjort noget der, eller hvordan det ser ud. Vi kører over og henter skolebørn nu. Der er der hun selvfølgelig med den der færd med den iste der, når der kommer børn ind i bussen, for der må ikke drikkes eller spises i bussen. Så lader jeg bare være med at drikke lige nu. Ja, også når de er kommet ind, så skal du sgu heller ikke drikke dårlig en bums, mand. Heller ikke når de er kommet ind, din bums. Hvad sagde jeg? Ja, du fik det til at lyde som om, at jeg drikker bare, når de er kommet ind og har været her et stykke tid. Vi skal kigge på vognløb. Det er ikke en skraldspand, den er stået med. Nej, men den er ikke stadig næsten halv. Nå, okay. Det var godt, fordi ellers så... Jeg kan godt tømme den hurtigt, men det gider jeg ikke. 14.30, hold da. Så han har forventet, at jeg var færdig 14.30. Ups. Der vil sidde derinde en time og et kvarter, åbenbart. Fedt, ikke? Og så skal vi over hente skuldebørn. Vi har lige en der, vi skal hilse på. Ta-da. Han så ingenting. Der er nogle gange de der gamle hønisser der, de ser noget. Så andre dage, så ser de ikke en dyt, mand. Der er nogle bumser, mand. Der er nogle bumser, dytter og bumser. Det er det der, der er forfærdeligt ved at få den til at sidde deroppe, og jeg ikke skal koncentrere mig om at holde den længere. Det er simpelthen, at nu kan jeg bare snakke og snakke og snakke, snakke, snakke. Snikker det, snikker det, snakke, snikker det, snikker det, snakker det, snikker det, snakker det, snikker det. Se, jeg har min hænder løs. Nu er lige ved at køre løber ned. Han var oppe på vej til at løbe over vejen ud og kigge sig for. Så det er okay, hvis jeg kører ham ned. Vi ses, når børnene er blevet sat af. Du kan ikke sige, du har ADHD, men du kan da godt
Vi kan godt blive enige om, at der er noget galt i bolden på dig, mand. Der er noget galt i bøtten på dig, mand. Dalen barn, altså. Ja, yes, for dalen, ja. Så er jeg færdig med min skolebarn for i dag i. Yeah! Nu er jeg på vej hjem og skal hilse på Kirsten og Emma, når Emma kommer. Nå, når Emma, hun sætter det der. Åh, det var bare vanerutin. Kan de se mig? Nej, de kan ikke. De kan aldrig se dig. Aldrig. De lukker øjnene, hver gang du kommer på. Nej, det kan de så godt se. Når du gør sådan noget. Når du gør grimme ting, så kan de sjovt nok godt se. Ja, din strittende lange finger. Ja. Jeg kan ikke finde ud af stridten, så godt, men I kan se den. Yes, nej. Så lys der. Nå, nej. Åh, det er ikke den bus, jeg kører med. Så er der ikke så meget nej. Lys. Så. Nå, vi er bare på vej hjem over, og det er så fint, og vi skal hjem og have noget at spise. Min datter, hun er sulten, og mødet, det gik rigtig godt. Har vi snakket om mødet? Mig og far, vi gik i bitch mode. Ja, vi gik i bitch mode, så skændte. Så tog vi en pude og tæskede den anden med. Eller, ja, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke lige, hvad hun mener med det. Men altså, vi overlevede, og vi... Nu er vi her. Det er godt nok så. Nu tager vi hjem og får noget at spise, fordi min datter hun er sultan. Men jeg har bedt hende om at tage madpakken med i skole. Jeg har bedt hende om at spise morgenmad, men det vil barnet ikke. Af en eller anden syg årsag, så hun ikke spise madpakke længere, hvilket jeg ikke forstår. Jeg synes, det er noget mærkeligt noget med sådan nogle børn. Ja. Børn, de er bare mærkelige. Jeg tror ikke, du kan finde mere mærkelige børn end mit barn. Mit barn, det er det mærkeligste af dem alle. Så far, jeg vil gerne snakke med dig. Jeg har ikke lyst til at snakke med dig. Så det bliver så godt. Lige præcis. Larm, det kan hun altid, uanset hvor vi er. Medmindre der er for mange andre mennesker, så kan hun ikke. Og jeg skal lige så sige, det blæser en god pelikan. Jeg har mistet gåsøjen, mistet vejgreb. Altså, jeg er blevet skubbet en my to gange. Far, jeg vil gerne lige høre noget musik. Du må gå hjem til dig selv og høre noget musik, eller proppe en prop i øret. Nej, det er noget andet, når man... Ja, det er noget andet, men noget andet, andet, man er andet, andet. Du hvis ved selv, hvad noget andet. Hvis nogen derude synes, det er noget andet at høre musik i bil, eller høre det bare i ørerne, når man går, eller når man sidder derhjemme og bare glor. Det er noget andet bare sidde og party med sine venner i en bil, og man bare sidder og hænger ud af vinduet, hænger i loftet, hvis I står, hvad jeg mener. Men det er der ingen, der gør, fordi der er ingen, der er så underlige. Jeg er ikke den eneste. Hun er den eneste, der gør det. Hun er underlig. Hun hænger i taget og ud af vinduet og alt muligt. Men det gør hun delnemme ikke i min bil, så får hun delnemme besked på at kravle om bag. Jeg har ikke noget tag. Det har jeg da. Jeg har da tag. Ja, men... Ellers så kommer der vand ned i hovedet. Underlig barn. Du har ikke noget soltag. Nej, det skal jeg delnemme heller aldrig have da. Fordi så ved jeg godt, hvad mit barn gør. Så glemmer den at lugte den en dag, og så er der regn, og så er jeg våde sæder. Underlig barn, mand. Det er mærkeligt. Til mig underlig barn. Det er et underlig barn. Så jeg skal ikke have et soltag. Jeg vil gerne have panoramaglas. Eller sådan et glastag. Det vil jeg gerne have. Så kan man ligge og se stjernehimmel om natten. Skulle du sige, hvis det kan åbne? Nej, så glemmer du at lukke det, og så har jeg lige sagt, der bliver våde sæder. Man glemmer sgu. Du glemmer mange ting, Emma. Du glemmer samtidig også at børste dine tænder og smide dit tøj til vask. Og skal jeg fortsætte? Ja, det kan jeg ikke fortsætte. Jo, jeg kan så. Nej, der er mange andre ting, du glemmer. Så glemmer hun sit togkort. Det har hun gjort det en gang. Ja, men hun har stadigvæk glemt det. Og jeg har ikke glemt, at hun har glemt det. Jeg har glemt det, du har glemt, og vi har glemt sammen. Jeg har ikke glemt noget sammen med dig. Du har glemt. Jeg glemmer aldrig noget sammen med dig. Så glemmer hun at tage sin jakke på. Det er ikke at glemme det. Det er at glemme. Vilje. Jamen det er jeg da ligeglad med. Du har glemt det. Vilje Nørgaard! Han ved godt, at det er en handicap, der sidder i den her bus, så det er helt afslappet med. Jeg har været hjemme i en stunds tid og redigeret, har lavet mad, vi har fået noget at spise, Emma sad derinde, og jeg sad inde ved computeren, fordi jeg gerne ville blive færdig med det, jeg skulle. Jeg har haft lidt næseblod, og Kirsten er også her et eller andet sted. Så barnet sidder bare der og laver barneting. Er det børnehaløj, der foregår? Er det børnehaløj, der foregår på børnetelefonen? Er det børnehaløj? Nå, jeg har ikke så meget andet at tilføje end tusind tak for 60 fede vlogs, 60 sammenførende tingester, der bare trak folk til kanalen. Jeg kan så se, der er nogen, der kommer og drysser. Vi hænger lige omkring de 500 lige i øjeblikket. Den går lidt op, den går lidt ned, men vi er på 500, og jeg er faktisk lidt stolt af det. Og det var 60 vlogs. Det er faktisk også lidt stolt af. Det er det dobbelte af, hvad jeg egentlig havde regnet med, at jeg ville lave. Så det er jo godt gået. Sej mig. Jeg får lige sådan et her. Yes. Lad os se, om der ikke kommer 40 mere eller yderligere. Jeg vil ikke sætte mig et mål, fordi så har jeg det ind i hovedet, og så brænder jeg sammen eller et eller andet af stil. Så ja, vi kører bare derud af, og så tror jeg, holder fri i weekenderne, medmindre der sker et eller andet ud over det sædvanlige i weekenderne. Og det vil så sige sig, så får I selvfølgelig en vlog om lørdagen, som hedder fredagsvlog, og så får I så ikke om mandagen, men I får igen om tirsdagen. Ja, fucking video er fucking kedelig. Hilsen Emma. Video fucking kedelig, fucking kedelig, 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 fuck. Bare abonnere, I behøver ikke se videoerne. Det er sgu da det, der er det vigtige. I behøver ikke abonnere, bare I ser lortet. Nej, abonnere!
Det giver sgu da ingen mening. Undelig barn. Det var YouTube, der tæller selv ikke dem jo. Nej, lige præcis. Jeg er så kedelig, der ikke gider at se det. Så dem, der gider at se det, tusind tak for det. Det er super sødt af jer. Og jeg tager hatten af for det. Jeg kan bare ikke finde ud af, hvad det egentlig er. Jeg kan ikke finde ud af, hvad det er, I klikker ind på, og hvorfor I klikker ind. Okay, Lotte unge irriterer og forstyrrer, bare for at irritere og forstyrre, mens jeg forsøger at holde en takketale, der gider at se Lotte. Så det, jeg forsøger at sige, det er bare tusind tak, fordi I gider at se det. Og til dem, der ikke abonnerer, det er også bare helt okay. Det skal I ikke være ked af. Det går nok alt sammen. Jeg vil bare lov at sige tak for nu. Tak for denne gang. Mit navn er Brian, og vi ses igen i morgen. Hold den flyvende, så længe I nu kan. Vi ses.